Thank you.
skal lige skåle for helvede, mand. Mens at vi så er i gang med at lave covernummer, så er der måske nogle af jer, der kender Jokke af Valentinerne. For no. Så er det vores eget, det her næste. Nå, skål alligevel. Det er næste af vores eget nummer, der hedder det To Fulde Mænd. Det er det altså ikke, det her cover, men altså. Det er et covernummer fra Norge. Så fandt den til jorden, hva'? Synger I den på norsk? Ja. Som sagt, to fulde mænd. Rock and roll.
Så skal du ud igen, mens han skifter. Hvor har du det let? Han lavede det, ham der lavede alt arbejdet, mand. Det er også det, jeg siger. Han er sådan en lille nisse ind i, jeg sidder til. Når jeg siger fad, hvad siger I så? Ikke nu, Claus. Det, jeg skal lige sige, det er en sjæler. Det er en sjæler, så... Okay. Så kæmpe den, så ikke også? Den tager du bagefter. Sindssyg, han står der og drikker. Nej. Jeg tager lige en tors. Hey, vi dømmer ikke nogen. Næsten ikke. Tag lige en øl, så. Kom på. Du kan ikke nøjes med en nu. Han drikker dobbelt så meget jo. Kom så. Er det nu? Det er en sjæler. Jo, efter knaller. Ja, det er en ting. Oh,
Det var gladialog. Det betyder gladialog. Så er der et nummer her, der er omkvædet. Pissesvært. Så vi lavede det om, og så vi lavede det om, så okay, lo, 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 lo. Ah, det er også for svært. La, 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 la. Så nu når jeg synger lige om lidt. La, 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 et eller andet. Jeg skulle aldrig lige huske den før, vi gør det. Men så skal I bare synge med på la, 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 la. Vælg lige lidt. Den går hen. Jeg vidste, det var rigtig fedt. Det er fedt, det her. Kører bare. Ja, okay. Ja, hvor henad? Skal det... Laver du... Jeg forestiller jer at tage ned og tage en tur på karaokebaren. For det skal I nu. Jeg skal bare lige spørge, Claus. Laver du introen på fransk, eller skipper vi den? Bonsoir, madame. Nej. Burning hands, your eyes are so disappointing.
Victor. Ej, jeg tager mig lige op, mand. For helvede. Der var problemer inde i mellem der. Der var dårlig lyd, mand. Hvor er det dig, mand. Tag lige to. Skål. Skål. Pas på med lyd. Nu kommer en skylle. Nu er jeg siger fad. Øl! Okay, vi er snart færdige, drenge og piger. 4, 5, 6, 10. Andre sættes, der har vi kun. Så. Men den næste her. Det er en meget, meget vigtig sang. Vi har været lang tid at skrive den. Det er lidt en kærlighedssang. Svært at skrive en kærlighedssang. Vi har faktisk ikke engang skrevet den selv. Vi har stjålet den. Hvad er den hedder? Den hedder Sovs og Kartoffel. Kærlighedssang, som jeg sagde. Okay, kom så. Det kan jeg da høre. Sådan plejer vi ikke at spille. Det kan jeg ikke lade. Det er sjovt, at kartofler. Okay, slap dog af, mand. Vi skal have sjæler. Jeg vidste, jeg havde det. Mikkel får stress af at høre på det tempo der. Det er også meget, fordi... Det er meget vigtigt, fordi Snipperen, det er ham, der er forsangeren her. Ja. Det er det nummer, der er ved ham, der styrer det. Du aflyser bare. Og så er det typisk, det er der, det går galt lige. Nå. Nu er jeg i hvert fald klar. Ja, jeg har stemt. Okay, så kører vi. Tak. Ja, toktik. Jamen, hvad med mine behov? Vi elsker dig også. Ja, jeg står kun og venter. Ja, du står og skal du står sgu da og stemmer, mand. Thank you.
C, 2, 3, 4. Nogle gange skal man stoppe. Men ikke altid. Det kommer... Ja, men det er meget at lave om på det. Og det er fordi, at jeg shaker things up, som man siger. 6, 6, 7. Sidste nummer. Så det er nu, jeg skal stå og trække. Nu skal jeg op og slamme. Jeg har allerede set, der er mange, der har... Slammet forbi. Det skal vi lige skrue på. Du har godt sagt det der. Jeg lige slap in the face der. Tak for det. Ja. Skål. Jeg glemte lige at sige, at... han hedder Snebjørn, jeg hedder Claus. Så i det. Nu råber vi lidt med, så er det fedt. Tak, Claus. Ja, sådan det her, man. Klap hænderne sammen. Ja, det er fedt. Og det er fucking den bedste trummel. Der er bare en spar bagefter, mand. Ja, så... Nå, okay. Det er der faktisk. Det er den vildt bedste trommelyd, I nogensinde har haft. Jeg ved det godt. Det er fantastisk. Hvad? Ja. Hvad? Det var, jeg tror, det var til mig. Det går jeg ud fra. I slipper for at ja, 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 ja. Hvad er det selv? Nå, 667. Okay. Så spiller vi. Skal vi spille? Skal vi spille med? Noget med Candice. Noget med Candice. Fuck, det er lort. Ej, okay. Rampes, der er en, der var en, jeg kan høre dig, der råber, spil aldrig hjem igen. En lille række af gode. Ej, det er der jo ikke, altså. Det er sidste nummer, så. Noget grand... Ja, lilla, så. Lilla. Noget grand fri, tak. Ja, vent lige lidt. Vent lige lidt. Noget dansk, tak. Slip af en bestemmer, tror jeg. Skal lige have en tom, så. Vent lige lidt. Comedy night. Nu starter den bare. Du kører bare. Du kører bare. Så er jeg bare drikket med. We'll be right back.
kan jeg gå ned og få gratis øl. Men kun nummer over 200. Eller, jeg kan ikke huske, hvad det er. Der er gratis øl nede under. Den med blå bånd. Nu. Vi ved ikke, om vi fuckede det op til sidst. Ja, men altså, det var sgu... Nu har vi jo scenen, og det er jo kort af penge lige nede i lommen. Så klap af jer selv. Fortsæt at have meget, vi gør. Ole, din afløse, kommer nu her. De viser nok, hvordan den kære, den skal skæres. Så derfor skal vi ned og drikke bajer nede under? Ja, nej, det er jo deres øl, der drikker. Nej! Det er derfor, de gør det så.